vil vi spille lidt. Kakao! Prøv lige at se ham. Prøv lige at se Philip. Kakao. Ej, du skal trykke, du. Du skal trykke helt indtil den der streg dernede er løbet ud. Fordi så stopper den med at være gylden, som jeg har haft. Jeg har noget med 1 million. Det har jeg også. Tjek mig så, hvor hurtigt millioner jeg får. Hvad sagde du? Ja, og Jake Jake har overhovedet ingen kakao. Hey! Hvad? Jeg var glad. Jeg viser bare mine følelser. What's up? Jeg er Emil fra Lenneberg til teater dog. Er du ballade, Karls? Nej. Han er Herr Albertsen. Ja. 3 millioner! Sådan! Boom, bitches! Boom! Chaka like a mother bitch! Okay, nu har vi filmet i 1 minut og et eller andet. Vi er glade for, at de gider at se med. Fordi at vi vil gerne håbe, at vi får mange hits, så vi vil filme igen. Er det ikke rigtigt, Philip? Jo! Hvor er der så kakao? Smil lige til kameraet! Okay, nu vil vi lige spille videre. Jeg skal lave en video sammen med nogle af mine andre venner nok. Men den bliver ikke bedre end mig og Jace. Nej, den er ret god. Jeg tror også gerne, vi vil lave en igen. Rumraket. Philip, skal jeg købe en rumraket? Ja, det må du hellere. En til. Jeg køber lige en mine. Jeg har 9 miner. Hey, Jabe, så vil jeg ham. Jeg har 2 potater. Man kan bare høre dit mandeskrig. Dit mandlige skrig. Fuck, du er ond. Bye bye, folkens. Hvad? Vi er ikke færdige. Ups. Undskyld. Min fejl. Ja, vi er først færdige om nogle minutter, folkene, så ikke bare sætte jer til rette. I skal ikke sætte jer for meget til rette. Så vil I bare blive stivnet, vi spiller computer langt. Vi vil måske også sidde og spille fra 9:30, fordi Philip må sige, at vi skal i seng 9:30. Fuck, hvor larmt. Er det ikke, Philip? Jo. Hvorfor 9:30? Hey Jen, hvad siger du til, når jeg vågner op? Og jeg vågner op tidligt. Så vækker jeg dig, og så spiller vi videre og laver video. Hvor lang tid er din søster i Frankrig? Har jeg helt glemt at vise jer mig? Hold kæft, du er grim. Hold kæft, du prøv lige at se dig selv. Hey, vil I høre en morgenvis? Jeres mor er så fed, at det eneste job, hun kan få, er at være anker for et skib. Bare sig det her. Din mor er så fed, at det har Titanic synket fra redningsbåden. Din mor er så fed, at det har Titanic synket fra din mor redningsbåden. Det var ikke mig, der sagde det, var publikums. Nej, det var sgu. Det var sgu. Det er dejligt. Undskyld, men jeg bliver nødt. Din lille grimling pik. Han er bare sådan irriterende nogle gange for sjovt. Det gør jeg også. Jeg kan få nye bedstemødre. Vi viser dem lige det. Han kan få nye bedstemødre, og han har allerede, hvis I kan se det, så er han de almindelige bygge, og så han rive. Er det ikke vildt? Bare fordi han er så god til det. Ja, men jeg skal bare lige vide, at han startede før mig. Ja, jeg startede nærmest 10 minutter før ham, og så er han bedre end mig til det. Han er ingen portaler. Bare så jeg ved det. Jamen, jeg kan snart købe en. Nej, det kan jeg er langt fra. Det er mig, der koster 200. Lad os lige se, om vi kan spole igen. Skal jeg se, hvor meget det er? Nej, det kan vi desværre ikke. Nye bedstemødre. What the hakkemænd? Hvis I kan se godt, så er det hakkemænd. Eller hakkegrandpas, hvis det er rigtigt. I skal bare lige glæde jer til at se den næste afsnit. Altså, der er vi nok totalt gode.
Men næste afsnit bliver først, når mig og Philip vi kan lege sammen igen. Eller i morgen. Fordi vi Ja, det kan også godt blive i morgen. Det kan det sagtens. Philip, du skal snart sige farvel til dem. Ja, du siger bare hvornår. Ja. Når jeg siger hej hej, så siger du hej hej. Ja. Nå, men vi vil vise jer noget i de sidste 29 sekunder. 25 sekunder. Er det ikke vildt det her? Philip, han har kakao. Ja. Og faktisk så hedder han Philip. Og snart har jeg